Han kom til verden i en baggård på 7. sal i 73, en helt normal dag. Som alle de andre voksede op i et samfund han ikke kunne forandre. Hans far var flittig, sled sig selv op, indtil den dag fabrikken gik hen og sagde stop. Han gik helt ned med fladet, så sit liv i en flaske. April 75 lige så stille til aske. Alene alt Johnny havde var sin mor. Ingen penge, hun blev tumlet på gaden til hår. Ydmyget og trådt på bare for penge. Johnny huskede den dag hun lod sig selv hænge. Frygtede ikke længere døden i en alder af 5. Levede livet på gaden, havde jo intet hjem. Sad på kajen og stirrede i den mørke nat. Han drømte en drøm, men han var ene og forladt. Johnny var nu 12. De penge han havde, havde han tjent på vold. En gammel dame her, det er en lille taske. Flere og flere efterhånden var han kold. Han kunne ikke lade være. Flyttede ind hos en ven, som var en del år ældre. Lærte at tjene penge på helt andre felter. Han blev tvunget, ville ikke være til grin. Begyndte som pusher og solgte kokain. Ung, smart og farlig, sagde en vild i ny og næ. Ingen skulle se mig taber, ingen skulle se mig fag. Lone hed pigen, han fandt sin trøst. Livet kørte, han blev glad, når han hørte hendes røst. Og han var helt besat, anede intet om problemer, til det skete en nat. Han fandt en død på sammen og græd som smort. Og humor på John kadaden, dosis for stor. Smerten var uendelig som så mange gange før. Søgen efter lykken var ved at gøre ham skør. Ingen støtte for nogen, kun den mørke nat. Hans venner var borte, han var ene og forladt. Liv. Stolede ikke på nogen, kun hans helt egen kniv. Han stoppede pusheriet, men pengene kunne i række. Juni 89, han begyndte at trække. Gamle direktører viftede rundt med store sædler. Alle løfter blev opfyldt, selv dem med kæder. Johnny følte et had, da han huskede sin mor. Det var en af de grunde, til han begik mord. Kniven blinkede i hånden, han hørte ikke mandens skrig. Han så ikke politiet, han så aldrig det lige. Han har taget en beslutning for første gang helt alene. Stiger tom på betjenten, mens han skar i sin scene. Det kom aldrig i avisen, det var alt for ubetydeligt. Men dronning fik en side, hun havde malet så nydeligt. Ingen kom til begravelsen, der var jo ingen han kendte. På hans grav der 5 roser, som hans fætter sendte. Nu er Johnny blandt venner, man har jo lov til at håbe. Eller livet for oven, en liv som tåbe. Ingen husker Johnny, hans historie er slut. Men der bliver født 10 en slags hvert andet minut. Og som du sidder og lytter, eller hvad du nu gør, er der en der tøver, mens der er en anden der tør.